Solsystemet blev skabt af 2 stjerner, som kolliderede og skabte en supernova. Det resulterede i en enorm gassky for omkring 6 milliarder år siden, fortættede skyen og kollapsede. Det resulterede i, at solen blev skabt ved hjælp af kombinationer af brint og helium. Det overskydende af gasskyen lagde sig som en ring om solen. Ringen fortættedes og skabte sten i mange størrelser. De kolliderede så og skabte blandt andet de 4 klippeplaneter i vores solsystem: Venus, Merkur, Mars og Jorden, plus Jordens tvillingeplanet Theia. For 4,6 milliarder år siden krydsede Theias bane med Jordens, og de kolliderede og skabte Jorden, som vi kender den. Overskydende klippemateriale samlede sig og skabte månen, som dermed ikke er lavet af ost, desværre. Grunden til, at det var Jorden, der holdt og ikke Theia, var fordi, at Jorden havde en større masse. Jorden var en flydende masse i 1,5 milliarder år, og på denne tid sank alle de tunge metaller ind i planeten og skabte magnetfeltet. Denne enorme varme skulle udlignes på en eller anden måde, og ved hjælp af en masse vulkaner steg en masse damp til værs, da jordens overflade var hård. Dampen skabte skyer, som regnede i flere tusind år, og skabte verdenshavene. Man mener også, at en ismeteor er styrtet ned på jorden i dens unge dage, og dermed så også har hjulpet med at fylde verdenshavene op. Stromatolitterne var de første livsformer, som producerede ilt. Derefter begyndte evolutionen, og der skete en masse biologiske ændringer. Planter kom til, dyrene gik fra havet til jordoverfladen, og så gik det stærkt. Jordens indre. I forhold til hvor meget vi ved om jordskorpen, der er det yderste lag i jorden, så ved vi overraskende lidt om, hvad der er under os. For hvad er der rent faktisk dernede? Store uopdagede huler? Lava? Dinosaurernes tilflugtssted? Eller kinesere? Nej, selvfølgelig ikke. Vores planet Jorden består hovedsageligt af 3 forskellige dele. Der er yderst jordskorpen, som vi kender, med alle kontinenterne, men den er kun mellem 10-16 km tyk. Og nu tænker jeg sikkert, hold da op, det er da meget. Men nej, det er næsten intet i forhold til det næste lag. Kappen. Den er delt op i en øvre og en nedre kappe. Den udgør omkring 75-80% af hele jordens masse. Den er ca. 2.900 km tyk. Det er her i denne kappe, at der sker ting på jordskorpen, såsom dannelse af bjergkæder, oceaner og vulkaner ved kontinentalforskydningerne. Selvom bjergarterne i kappen består af ikke er flydende, betyder det ikke, at de ikke bevæger sig. Det er dens energi, der driver de kontinenter, vi ser flytte sig i dag. Den ydre kerne. Den ydre kerne ligger langt under jordoverfladen, men modsat den hårde faste kappe er den ydre kerne flydende. Dette ca. 2.900-5.140 km brede lag yder faktisk en vigtig beskyttelse, vi ikke kunne leve uden i dag. Det er dette flydende lag strømninger, der danner magnetfeltet, der beskytter os mod solvinde og farlig kosmisk stråling. Et meget anvendeligt skjold. Og nu, det allerinderste af jorden. Den indre kerne. Den indre kerne er det inderste af jorden, og hvor forvirrende det end lyder, så er den fast. Og hvad endnu mere forvirrende er, så består den indre kerne af præcis det samme, som den ydre kerne består af. Men det giver ingen mening, siger I så. Jo længere man kommer ind i jorden, jo varmere bliver det. Men der er samtidig et enormt tryk derinde. Så hvis man kun tænker på varme, så burde den indre kerne også være flydende. Men her kommer det enorme tryk ind i billedet. På grund af det tryk bliver massen trykket så meget sammen, at den bliver fast. Den ydre kerne får ikke lige så meget tryk, men der er samtidig varmt nok til at holde den flydende. Alfred Wegener. Professor Alfred Wegener var en stor og betydende mand. Han blev født den 1. november 1880 og døde senere hen i november 1930. Han var uddannet forsker, geofysiker og meteorolog. Han var manden bag ideen om, at jorden engang har været et enormt kontinent. Han mente, at kontinenterne stille og roligt trak sig fra hinanden hele tiden, også kaldet kontinentaldriften. Hans første trin i teorien skete, da han fandt ud af, at alle vores kontinenter passede ind i hinanden. Sydamerika passede for eksempel ind i det afrikanske kontinent, og Sydpolen også. Og Indien passede mellem Sydpolen og det afrikanske kontinent. Og til sidst kom Australien, som også passede ind i Sydpolen. Folk var meget mistroiske, da Wegener i starten kom ud med sine teorier, men han rejste jorden tyndt for at bevise, at det var sket.
Han påviste, at der fandtes de samme fossiler som på Sydamerikas østkyst, Amazonas, og på Afrikas sydvestkyst, og det samme gjorde han med Indiens vestkyst og Afrikas østkyst. Og gennem både Australien, Sydpolen og Sydamerika fandt han alle de samme fossiler. Teorien blev ført ud i verden i 1912 med stor skepsis. Folk troede ikke på det, og det var derfor, at den først blev godtaget i 1950'erne, dog selvom Wegener havde gjort det bedste, han kunne for at bevise det. Pladerne. Kontinentaldrift eller pladetektonik er en geologisk teori om, at jordens ydre er opdelt i stive plader, som bevæger sig i forhold til hinanden. Teorien bygger på, at den yderste skal af jordens indre består af 2 lag. Den ydre litosfære og den indre astenosfære. Plader er skyld i jordskælv, tsunamier og til tider vulkanudbrud. Det forekommer, når pladerne støder sammen eller frastøder hinanden. Pladerne ligger under jorden, og det er dem, der driver alle kontinenterne rundt. Der findes 3 forskellige pladetyper. Konvergerende pladegrænser opstår, når 2 plader glider ind mod hinanden. De danner enten en nedsænkningszone eller en subduktionszone, som er hvis den ene plade skydes ind under den anden, eller et orogent bælte, hvor der dannes bjerge ved, at de 2 plader støder ind i hinanden og presser sammen. Divergerende pladegrænser opstår, når 2 plader glider væk fra hinanden. Derved dannes en dyb revne i jordskorpen, hvor magma flyder op og danner ny skorpe. Transforme pladegrænser, som opstår på steder, hvor pladerne glider eller snarere skuer forbi hinanden langs brudlinjer. Pladernes bevægelse i forhold til hinanden bliver derfor enten venstre eller højre drejet i forhold til brudlinjen. Zonerne ved pladernes grænser kan være mere komplicerede, hvis 3 eller flere plader mødes og skaber en blanding af alle de 3 nævnte typer.